Jeg står her med Freja, schæferhund, godt et år. Hendes sidste oplevelse med små hunde, som I lige har set her, det var, at hun havde den inde i flamen. For alvor. Altså, da man løftede Freja op, så kom hunden med op, altså den lille. Så det er jo et billede, hun har. Og det skal hun jo have lært at navigere sammen med små hunde. Og det skal hun jo egentlig, fordi at det er, at hun skal navigere rundt på en campingplads og egentlig være der. Og den store udfordring, når man har en campingplads, skal jeg lige sige, det er rent faktisk, at om sommeren, så skal hunden jo opføre sig ordentligt, og alle må gerne være der. Om vinteren, så er det jo sådan, at nå, så må hunden løbe over det hele. Og det vil sige, så bliver det svært til om sommeren igen, eller til foråret, når sæsonen så starter op. Fordi hey, det er helt min plads det her, og så kan man begynde på alt det her. Og det vil sige, at det er det, der egentlig er udfordringen, når det er, at man arbejder på den her måde. Jeg skal lige sige, at når nu at jeg gerne vil vise hende, jeg har lavet de her 6 ting med hende, de her helt normale øvelser, som jeg laver med alle hunde, uanset om de laver udfald, eller de egentlig bare leger flalleglade, eller hvad de er. Vi laver det med alle hunde, og det gør vi, fordi at der så kan vi kommunikere og navigere sammen. Hendes billede er det her med de her 3 hunde, men hun skal lære at navigere sammen med dem, og sige, det er helt okay. Der, hvor det blandt andet gik galt, Freja, kom. Nå, hun skal lige have noget at drikke, det er okay. Der, hvor det blandt andet gik galt, det var jo, der var godbidder indblandet, og det er jo bare også typisk, den er så typisk, ikke? Der er godbidder indblandet, du skal ikke tage den godbid, det er min, og det er min far, der har den, og nu skal jeg bide dig. Så derfor skal vi selvfølgelig også have trænet sådan nogle ting. Vi skal have trænet, vi skal gå pænt og ordentligt. Freja, kom. Sæt. Og der er også en anden ting, det er, at hvis Freja ikke har lært de her 6 ting, som indebærer blandt andet, at det er at sidde ved siden af os, og gå ved siden af os, og følge efter os, og alle de her ting, så kan vi jo slet ikke tale sammen. Hvis jeg står sådan her, og hunden er, så er det hunden, der møder det her, og så skal hunden nok tage affære. Hvis vi møder det sammen, så skal jeg nok tage affære, og så skal hun stole på, at det gør jeg. Hvis de der skal dø, skal jeg nok sørge for det. Hvis de ikke skal dø, så skal jeg også nok sørge for det. Det er overhovedet ikke noget, du skal tage ansvar for. Det gør jeg. Så det vi gør, det er, at nu sidder de 3 små der. Og så hiver jeg dem lige lidt frem, altså de 3 små. Det gør jeg ved at fortælle Freja, hvad det er, hun skal, inden at de kommer i bevægelse. Jeg ved jo, de kommer i bevægelse lige om lidt, altså hen til mig. Fordi det bærer jeg dem om. Så fortæller jeg hende, Freja, sæt, bliv, hvad hun skal, så hun slikker et svæv. Bliv. Hånd i smiler selv. Det scanner hun, det ser hun, hun kigger lige op på mig, får en godbid, det er fint. Så det vi gør nu, det er, at, og I skal altså ikke begynde at lave de her øvelser, før I har lavet de 6 andre, fordi det er det, der gør, at det er, at hun bliver siddende nu. Nu får hun på sit navn, Freja. Honey. Freja. Freja får hver anden gang. Smiler. Freja. Sebelin. Sådan. Freja. Sådan. Lige så stille og roligt. Bliv. Lige så stille og roligt. Jeg ved så godt, han er færdig, så sætter han sig lige herhen. Det er også fint. Den måde træner vi egentlig lige så stille og roligt op på, at det er okay at vente. Tålmodighed er en død. Tålmodighed er fantastisk. I så lige, at jeg gik ned sådan her. Det var simpelthen fordi, at det var, at jeg ikke ville have snoren på den side, men på den rigtige side. Altså, at den kom herover, fordi hun drejede hovedet. Så det er det, jeg gør. Hun skal jo selvfølgelig kunne gå efter os og gå og lave alle de her ting og følge mig. Så jeg siger lige til hende igen, at hun skal blive. Og så kan hun sige, jamen hun bliver jo. Ja, ja. Men om lidt, så sætter jeg gang i de der 3 små igen. Og der siger jeg til dem, at de skal gå ud og søge, og så giver jeg dem nogle godbidder, som de kan få lov at søge efter. Og så går jeg ud til dem med hende her. Freja. Bliv. Bliv. Hånd i smiler sæt. Så gør. Det gør de så. Og I kan se på hende, så kigger hun på det, og der er ikke noget at søge, så jeg giver dem lige noget at søge efter. Sådan. Så fik de lov at få nogle godbidder derude. Så går jeg ikke bare direkte derud. Så lader jeg hende lige scanne og kigge. Så hun kan se, at de andre små hunde er i bevægelse, og det er ikke noget, vi skal tage os af. Vi er der bare. Freja. Sætter jeg hende lidt herhen. Hvis hun vil snuse ned i jorden, der hvor de har været, så får hun selvfølgelig lov til det. Nu går jeg ud sammen med de andre. Freja, kom plads. Og det jeg gør, det er, at jeg vil gerne have, at hun går pænt ved siden af mig. Lige så stille og roligt.
Hun må gerne se de andre. Det er jo en svær, svær situation for hende, det her. Kom. Men jeg trækker jo... Hov, der var den. Kom. Jeg trækker jo de her 6 ting op, som jeg har trænet med hende. Den trækker jeg jo op af hatten nu, som alternativ til at angribe de små hunde. Ikke? Prøv. Og der kan I se, den jeg gør nu, det næste skridt, jeg gør, det er, at jeg går væk fra hende. Og hun skal egentlig følge efter mig. Og det er sådan set øvelse 4. Og det skal hun gøre, i stedet for at holde øje med de små hunde. Så jeg egentlig bare siger til hende, kom fra jer, kom, kom. Sådan. Så hun vælger mig frem for de andre. Nu sidder snoren lige helt åndssvagt her. Sådan. Og det, at hun fravælger, at de andre, og går hen til de andre, det er rigtig godt. Hun får lov lige at være herude og alt det her. Og gøre, og hvis hun vil drikke af vandet der, så må hun også gerne det. Hun skal bare følge efter mig. Får hun selvfølgelig for. Det er klart. Hun synes, det er svært, når jeg går den her vej. Hun vil gerne om på den anden side, fordi jeg må ikke gå hen til dem. Nej, det må du ikke. Så I kan godt se, hun vil gerne næsten gå over på højre side. Men jeg belønner hende på den venstre. Går jeg den her vej rundt, så bliver det nemmere for hende. Og det gør det jo selvfølgelig, fordi så er jeg imellem. Og så siger hun, nå, okay, det er egentlig meget cool. De kommer heller ikke at angribe mig. Freja, kom. Ja, kom. Ja, du er godt. Sæt. Takket. Takket. Hvordan det her? Åh, det var godt skært. Ja, det var godt. Kom. Ja. Og herinde har vi jo trænet som udgangspunkt. Freja, kom. Freja, kom. Og igen, så siger jeg lige, hvad hun skal. Sæt. Sæt. Og bliv. Samtidig. Jeg er nødt til at træne hund, samtidig med, at jeg fortæller jer, hvad det er, jeg gør. Men som udgangspunkt, så har jeg givet hende det her som et stærkt rum, som et rigtig godt rum. Det kan jo også ske, at der hun så siger, at det er mit rum. Det er jo så vigtigt, at jeg har det for øje, at det er det ikke. Det er vores allesammens rum. Freja. Så nu gør jeg det lige igen. Repetere. Smiller. Freja, repeterer det, jeg gjorde før. Sæbelin. Freja. Så det kan betale sig at få på sit navn, og så skal man vente på det andet. Og det er simpelthen bare vanvittigt vigtigt, fordi jeg kan mærke på hende, at det er svært. Skal jeg gå frem, eller skal jeg ikke gå frem, og alle de her ting. Men jeg har jo fortalt hende, det kan betale sig at være ved siden af mig. Det er mig, der styrer det her. Du skal ikke tage ansvar. Det gør jeg. Og det er det, det handler om. Og så handler det om, at det er, at Freja, hun får det her så mange gange. Ikke kun det her med godbiderne, men at hun kan gå pænt, og vi går tur sammen og sådan noget. Og det er det, vi gør også. Så skal vi ud og gå tur sammen. Ikke kun med de her hunde, men også nogle store hunde. Så det er det, vi gør. Så god træning. Men husk de 6 øvelser. De skal altså på, inden vi starter på det her. Freja, kom. God træning til jer andre.